I lørdags fortalte vi om ægteparret Tove og Jørgen Holm fra Middelfart, der solgte deres gård for i stedet at køre Europa tyndt i en autocamper. Men en e-mail fra Motorstyrelsen har dog sat en stopper for deres drømme. Styrelsen truer nemlig med at klippe pladerne på autocamperen, hvis ikke parret får en fast adresse. Sagen her, den har nu skabt reaktioner fra hele landet, fra både almindelige borgere og politikere. Det er Danmark, hvor det er smalst. I Danmark må man ikke gøre eller være anderledes. Reaktionerne har været overvældende. Jamen helt utroligt. Vi har fået hundredvis. Vi møder parret på en lille campingplads i Toftlund, hvor de har parkeret deres hjem i dag. Der er en enkelt en, der har tilbudt et værelse for hvad det er, en krone per måned. En krone per måned, ja. Men det vil jo være en proforma adresse. Ja. Jørgen og Tove. I er fantastiske. På Facebook, Messenger, e-mail og telefon og beskeder strømmet ind fra nær og fjern. Vi føler, at vi er del af et stort fællesskab, et kæmpe fællesskab, altså hvor man støtter hinanden. Når man kan se, at nogen er i knibe, jamen så støtter man til. Det er reaktioner på historien om to lovlydige borgere, der betaler deres skat, men ikke vil finde sig i, at staten vil bestemme, hvordan de skal leve. Ekstrabladet henvendte sig. Sagen har også skabt interesse fra flere medier. Det er også et internet, hvad skal vi kalde det, magasin. Typisk dansk og typisk Christiansborg. Christiansborg selvfølgelig, ja. Jantelov og topstyring. Ingen mulighed for at være bare lidt anderledes. Et pres, der nu har bredt sig til flere politikere på Christiansborg. Skatteminister Morten Bødskov er gået ind i sagen. Han har i dag ikke mulighed for at stille op til et interview, men siger i et skriftligt svar, at han vil se på, om der kan skabes mulighed for, at borgere, som ikke har nogen fast bopæl, kan registrere et køretøj på en anden måde, end ved at blive opført med bopæl eller fast opholdssted i CPR-registret. Det synes jeg, der giver grund til optimisme. Fordi hvis man havde været meget stejle, så havde man vel bare afvist det. Det ansporer os til at gå videre med sagen. Snart drejer de startnøglen for at lade turen gå videre til et nyt sted. Jørgen og Tove Holm mener, at den åbning kan få betydning for mange andre danskere, der ligesom de søger friheden. Kampen for at få lov til at indrette sit liv, som man nu gerne vil, vel at mærke, altså uden at genere og skade andre mennesker.